velkommen til vores traditionelle julehilsen til Grønland i Vejle. Når julen nærmer sig langt væk fra vores hjemland, kan det nogle gange være svært, eller kan det være svært at undgå at komme i tanke om sine nære familier. Det kan endda medbringe en form for hjemve. Jeg vil fortælle lidt fra, da jeg selv var barn i Grønland. For nogle af de minder, jeg har, det var, hvordan vi mødtes julemorgen, og hvor man nærmest, ligesom når man er til kaffemik, kom hjem til vores venner af familien, og hvor man samles, og alle ønsker hinanden glædelig jul. I Grønland, der har vi jo rigtig mange forskellige traditioner. Nogle, de starter den 24. om morgenen, nogle gør det den 24. om aftenen, holder juleaften der, og andre gør det først den 25. Uanga, og kan du være med dokkerne, vi har været sådan i gode hele gange, og med til ningerne, og kan du kunne gøre mig? Mange amma, i nækket, hvis ikke også skriver. Mange nænne, at kasse dig på mig, nu er til nye jul, hvis jeg har dig på beskriver. Tamamat misigitikkusuppara utertiqqilaarlutannunatsinnut misigilaartigu juulli tamaangartilaartigu kingutigit olpoomingaanersut atussavaat qiimasunnangaarli juullerput Thank you.
Kære alle, nu daler fred til jorden ned og fryd i hjerters skind. Jeg vil ønske for alle her og alle i Grønland, at I må få præcis den jul, som alle fortjener. En jul med den ro og den nærhed, der er så vigtig. For nogle er julen en meget svær tid. Dem skal vi huske at tage hånd om, så også de mærker den fryd og fred, som er selve julens budskab. Må vi passe på hinanden og på alt det særlige, vi har sammen, når vi mærker rigtigt efter. Det, der skaber båndene mellem vores lande, det er mit juleønske. Tak til alle, der både Grønland og Danmark hver dag arbejder for at skabe bedre vilkår for børn, unge og udsatte grupper med grønlandsk baggrund. Arbejde for at give dem et håb for fremtiden. Det kræver mod og vedholdenhed, og det kan ikke påskyndes nok. Tak. Jeg vil benytte lejligheden til at sende mine allerbedste julehilsner til Kevin, Hansina, Ile Lisat, de unge på efterskolen i Villas Villassen, Nadja fra Racine Janovic. Tak for gåturen i din smukke fødeby, Nadja, og for fortællingerne. Dem vil jeg huske. Til Panning Noir, Angela, Stefan Noir, Niels Karl i Sissimiut, Eli i Nuuk, Jarina i Asiat, og til Peter i Rarotdok skal der også lyde en dejlig og kærlig tanke. Husk, at alle I unge er Grønlands fremtid, og fremtiden er jeres. Rank ryggen. I har alt muligt stolt, eller I har alt muligt ret til at være stolte. Thank you.
Og vi starter med Region Nordjylland. Thank you.
Don't